Hej folkens, og velkommen til en ny video. Det er nyt fra Universe Prison. IP'en vil stå nede i beskrivelsen, hvis jeg husker det. Ellers så er den universehub.tk. Og hvis I vil være vagttegn, skal I gå ind og spare. Der er både normale ranks, og så har vi vagt, der er 150, og officer 600. Så skal der ejers. Og så kan vi lige se, hvad I ellers skal købe. Så kan I købe rank upgrades. Så, ja, fra Elite Mafia, fra Mafia. Ja, det er faktisk pænt. Du sparer en masse penge på upgrades. Så kan du købe den her. Det jeg nok vil sige til jer, lad være med at købe det her. Det har jeg ikke gjort, og jeg har 9 mil. Og det her, det bliver snart min. Nej, venner, så kan jeg ikke gå derind nu. Men nu da jeg har fået mit YouTuber-rank, så kan jeg jo ned og gøre noget andet. Så kan normalt folk kun gå herop. Normalt folk kan ikke gå herned. Og dernede skal I ikke engang prøve på den, for det kan I ikke. Så det er jo godt. Der er ikke nogen online, så er det jo sjovt. Det er ikke flot, det er ikke nogen. Men så kan jeg give jer en rundvisning. Der er mit hul. Det skal de have fængslet. Så jeg vil lige linke til mit brug. Vi har et Franks. Så er det bare en stemme. Et Frank MC, tror jeg han hedder. Og så giver ham et eller andet. Lige klar noget, der han hopper. Vi har ikke noget lovligt. Vi har ikke noget lovligt, vi kan give. Jo, okay, den har man. Her har vi vagtstuen. Meget kedeligt, men det må I da gerne se. Så har vi vores rank up til B-vagt og A-vagt. Så har vi C-vagt, eller PC-vagt. Det okay, hvis jeg lige hurtigt gør. Bare hurtigt, jeg tænker på mit inventory. Så skal jeg også putte noget lort her. Det skal jeg faktisk lave repair. Det koster penge. Nå, så må vi jo tage det, som det kommer. Jeg tror, man dø. Okay. Så er der også ingen penge ved næsten. Så det er jo godt nok. Så har vi jo Akdams halsbånd. Det er noget af det bedste. Sælg din Iron Pickaxe for 20 kroner. Men som sagt, B-vagt, C-vagt, eller PC-vagt, kit officer, kit medejer, kit ejer. Der er ikke noget og by the way, der er ikke noget, der hedder inspektør eller direktør herinde. Det hedder hjælper. Så har vi nogle vagtceller, som ikke er færdige, så der kan vi slet ikke engang noget. Vagternes effekter. Det gør rigtig ondt at hele. Jeg synes at min speed, den virker. Det her link til denne video, det går til network.dk. Nogen kan slås med mig, og det ved jeg ikke. Jeg er alt for bange. Der har vi et meget stort vagtårn. Og så vil jeg også bare sige jer en ting. Bliver I set deroppe, så bliver I slået ihjel. Og hvis I gør det alt for mange gange, så er der sikkert nogen, der deler. Hvorfor kan jeg løbe? Jeg tør en af de andre vagter. Det der, det ved jeg ikke.
Der hvor I vil spawne, når I joiner serveren, det vil jeg faktisk tro, det er lige her. Vi kan lade holde på at se. Og spawner I sådan der, så kan I se alle de ulovlige ting. Det er en rigtig god ting at kigge efter, fordi så får I jail for det. Og by the way, jeg er hård som en negl. Hvorfor står han der? Der er han. Han går der og kigge på. Så har vi ejer. Hitadman. Så har vi shoppen. Den kan alle gå ind og købe. Så har vi Emerald shoppen. Der er ikke nogen, der går ind i BT. Jeg kommer nok til at prøve at gå derind, jeg ved det ikke. Så har vi event. Der vil jeg prøve at gå ind. Nej, jeg er lort på kur. Se. Y til B, Y til C, Y til A. Vi tager det hurtigt, dem lige bedre. Vi tager dem nu. Så kan vi vise B. Hvorfor må jeg ikke gå derind? Skal jeg synes, det til at skrue op B? Så når B-vagter de kommer op i B, så sjovt nok skal man også skifte til gear. Det er bare det samme svært, så det skifter ikke. Så kan du ringe op her til enten 2 mil eller 20 mil. Det kan jeg ikke se, fordi så blænder jeg. Det er faktisk 2 mil, men jeg ikke. Så jeg har råd. Det gør jeg ikke. Jeg vil hellere være vagt, det er meget sjovt. Jeg kan ikke engang gå ned ind i Donator shop. Jeg kan ikke engang gå ind i den normale shop. Det er sikkert fordi jeg er vagt. Så har vi nye celler, som ikke er blevet åbnet på grund af, at de lige fikser noget dernede. Der er en, han har været i gang med grief, tror jeg. Man kunne i hvert fald ikke købe celler dernede sidst jeg gik. Så har vi nogle dejlige YouTuber Selles. Til et års. Selv os. Den er også. Jeg kan heller ikke dem. Det er jo træls. Jeg ville elske at vise den. Jeg sidder og kigger efter noget. Man kan se ud. Så har vi endnu et vagtform. Der giver heller ikke den, tror jeg. Jeg ved ikke. Har vi noget derude? Der er også lukket, fordi de er i gang med at fikse noget. Jeg tror, de er i gang med at lave sådan et sted, hvor I kan købe blomster. Så kan I da give nogle blomster til vagterne. Det ville være nice. Så B-minen, den har jeg aldrig brugt, fordi jeg bruger ikke B-miner. Så er vi kommet. Så har vi der er en mine her. Vi prøver lige at skrive over B. Det er her, det koster 10 mil, så jeg mangler kun 1 mil. Eller, ja, mangler 1 mil. Så er jeg faktisk hårdt. Det værste er, at jeg kan ikke engang gå ind med der. Jeg kan ikke engang gå ind med det der bakken. Der er bare ikke nogen. Okay, jeg havde ikke dem ikke, hvordan udboost. Det var der ingen, der hed. Backscreen. Hvad er det? Til armer og hoveder. Og det er mega sødt. At bygge noget i en isolation, skulle man ikke have det dårligt. Den ser helt fornuftig ud. Her kan I se, hvad jeg har i min billet. Fordi faktisk, de kan åbenbart ikke få dig selv endnu. Så derfor så har jeg søgt efter en YouTube-channel. Jeg har også fået det jeg er i gang med at få. Jeg er det på letter. Jeg laver swap party. Nej, det må jeg ikke. Jeg må ikke give ting til jer. Men der er en ting, jeg gerne må give til jer. Det er rank. Rankalicious. I dag, hvis jeg kommer til at livestream, så gør jeg så, I kan donate. Det er donated. Nu skal vi lige hurtigt se. Jeg siger 1.200 kroner magt.
eller bare sådan, ja, max, så vil der være 2, der får officer, eller vagt. Så er der bare sådan lidt flere, der får vagt. Faktisk også bare på. Men ja, så har vi, se det der. Nå, det er det sted, man kan bare ikke bruge. Så der kan I se, at jeg ikke bruger nogen af dem der. Det jeg ønsker til en YouTube-channel, det der rank. Det er det bedste rank, jeg kender. Udover bare jeg selvfølgelig. Her dropper I absolut lovlige ting derindfra. Og noget jeg ikke har vist jer, var fri. Der kan jeg nok heller ikke vende. Det er det. Det er sådan vi kan. Jeg kan rank up. Nej, det er det simpelthen ikke. Man kan ikke engang rank up. Men jeg vil i hvert fald anbefale jer at join den her server. Det er en rigtig god prison server. For alle jer, der er sådan på base, hvorfor fanden sidder I og ser min video? For hvad med jer? Universe for the win. Så joiner ejeren igen. Vi løber til se, hvad jeg giver på, for så går vi lige ned og se. Det til dem. I hvert fald der, hvor jeg troede, ja. Det er det til at sige ved dem. Det skal bare koste 10, så finder han. Okay, så kan I se, at man kan også få bandehegnen. Min den er så level 6. Og jeg vil altså sige, at det er svært at få den level op. Nå, der er vist nogen, der ikke kan join. T-Elsen. Det var så lige med venner, det skal I ikke se. Det er helt bra. Jeg kan godt tillade jer at se mine beskeder. Så er spørgsmålet om nogen om de gider at blive, så det ikke bliver alt for billigt bare gå rundt. Vise ting, for I skal også selv have noget. Og så er jeg nemlig heller ikke vise alt. Der er rigtig meget, jeg ikke viser jer. For eksempel prøv at gå rundt derovre. Hvordan derovre? Lige derovre, der burde meget gerne være et hul, tror jeg. Jeg ved det ikke. Men der stod BM på et skilt. Og hvad står BM for? Det står der for blomstermarked. Eller blomstermarked. Han gider ikke med B. Det er monster nederen, han går heroppe. Det må han gerne. Han er jo trods alt til det, men og han hjælper jo trods alt folk. Skal vi lige se, om vi kan løbe derovre? Det kunne vi ikke. Jo, det kunne vi faktisk godt. Congratulations. Men jeg tror ellers, det var alt for denne gang YouTube. Så må vi jo ses i en anden video. Og det gør vi også. Ellers vil jeg bare sige goodbye.